Der er mange, der påstår, at Grellick-hammeren er vanskelig at lære at bruge. Vi påstår det modsatte, men vi har aldrig sagt, at det ikke kræver en indsats, fordi det gør det. Men det er også sjovt at udfordre kaldet. Lære trin for trin flere og flere lyde i kaldet. Grellick-hammerens fordel er, at den har meget høje skrig. Den kan også frembringe de dybe grønt, og det gør, at den har hele grågåsens lydspektrum. Men det kræver en indsats. Der er enkelte, der har sagt, at det er for vanskeligt, og de har opgivet det, og så har de måske købt et andet kald. Og det er faktisk ærgerligt, fordi Grellick-hammeren er og bliver det bedste og det mest effektive kald til grågæs. Vi vil prøve at vise jer Stephanie, som er totalt nybegynder, hendes udfordring med kaldet fra start til slut. I kommer til at følge hende fra de allerførste trut, hun frembragte i kaldet. Og så hendes gradvise udvikling, indtil hun har lært det til husbehov. Tænk på, at det er en kvinde her, en ung kvinde, der faktisk ikke har en dyb stemme i forvejen. Hun har vanskeligt ved at frembringe de dybe grønt, men det er altså teknikken, det drejer sig om. Så jeg vil altså påstå, hvis Stephanie hun kan lære det, så kan du også lære det. Så held og lykke med kaldet. Hvad skal jeg sige? Nej, du skal lave to lyde. Du skal kunne det høje skrig, så skal du kunne få bladet i vibrationen med slap af, ligge ned på underlæben der, ligesom. Ja, og så også noget luftflow igennem samtidig. Prøv det. Må jeg først lave den her Det er kinderne, der puster ud. Det skal komme nedefra. Det er for meget kinder. Det er kommet. Kan du høre? Ja, du har... Hvad er det? Du bruger for mange kræfter. Hørte den var der til sidst? Den har lige været der. Lidt mindre anstrengelse og mere luftflow hjemme. Husk, der skal være luftflow igennem. Du kan ligesom øve dig på at tage hånden op for en mund og gøre sådan her. Og så mærk, der skal være luft også. Du har den for højt op i munden. Jeg skal længere ned på underlæben. Så prøver vi at tage det høje skrig gennem lidt med pust luft igennem. Ah, nej, ikke det, der er vibrationerne. Der kunne du faktisk vibrationerne. Ja. Ikke? Vi skal have smeltet. Prøv lige nummeren. Det skal smeltes igennem. Komprimere luft. Nej, den er helt galt. Du kunne da ikke luft. Ja, mere luft. Ja. Ja, til sidst var den. Meget mere luft igennem. Ja. Du kan høre den er der. Du kan høre den er der til sidst. Whit. Ja. Og så laver whit med sig. Det der, det er faktisk som kanadagåsen siger, den kommer ned fra ja, whit. Så du brækker bladet, det er helt fint, men det nu er det ikke en kanadagås, det er en grågås, derfor skal du sige smelt. Ja, der er den. Ja. Lidt. Ja. Nej, du kommer ned. Hvad er det? Ja. Prøv at høre forskellen nummer 9. Smæl. Du skal kun de der enkelte smæl. Ja. Ja. Nu kan du det høje. Først det høje, og så det dybe bag. Ja, og man kan gøre en gang med den høje, man kan gøre to gange og tre gange. For eksempel men gigigagagagag. Det er det gåsen, den siger. Gigigagagagag. Men det skal komme som et flow. Gigigagagagag. Det skal have samme rytme. For gør man det hit, så de der to første hit, det var faktisk et advarselsskrig. Så det skal komme som et flow. Men det venter vi med. Nu kunne du lige det høje. Prøv at se, om du kan lægge den ned på underlæben og komme med den dybe, vibrerende. Hvad skal jeg sige? Nej, jeg kan sige det der.
Ja, prøv at sige Ja, det er meget tæt på. En lille smule mere åben mund. Ja. Så var den. Kom høre den. Lige først var den der. Så meget op i munden igen. Når du starter, så kommer den nedfra, og så går du op i munden. Du skal se dine kinder. Du kommer til at sige det på kameraet. De bobler ud. Det skal du også se. Det skal komme nedfra. Ja, der skriger du så for meget, brug for meget anstrengning til. Hørte du den var der så sidst? Nej. Jeg anstrenger mig for meget. Du anstrenger dig for meget. Du skal prøve ligesom at... Og ligesom nærmest lige før man falder i søvn. Altså ligesom lægge den på underlæben, lukke en lille smule næben ind over, ligesom man skal drikke en øl. Og så... Blød. Skal jeg lige så træt ud? Ja. Nej, du skal ikke grine, for du kan ikke, når du sidder og smiler og griner. Så kan man ikke, så er munden helt forkert. Hold af rigtigt, ja. Det er lige meget, hvordan du holder sådan set på den. Der kommer bare ikke noget luft. Nej, der kommer ikke noget luft, der flår igennem. Og så kommer den der. Det er for meget op i kinderne. Ja. Til sidst var den meget god. Hørte du selv, der var næsten i vibrationer der. Prøv noget andet. Prøv at forme munden anderledes. Den skal ligge på underlæben. Den skal ikke... Ja. Nej, du holder den på samme måde, som du gjorde før. Heller en lille smule mere åben mund, og så prøv at sige nogle andre lyde, ingen eller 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 et eller andet. Nej. Der er den. Værsgo. Der var den. Kunne du høre den selv? Jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde. Nej, men det er jo det, der er problemet. Der er ikke vibration. Der var den. Kan du høre den? Der er den. Den er god nok der, ja. Nej, der puster du op i munden igen. Der er den. Og så lidt mere luftflow igennem. Det der, så lidt mere luftflow. Det er godt nok der. Den er god nok der. Det er ikke rigtigt der, hvad? Ikke helt god. Det var faktisk bedre den første, som lavede. Ja. Der er lidt for... Det der skal du lave sammen med luftflow. Der er for lidt luftflow igen. Det er det, der er kunsten. Der er en... Øj, hvor den god der, den sidste. Den var dyb og rigtig god. Ja, sådan. Det er udmærket, det der. Prøv at sige den lyd, og så prøv at ligesom, lave en kop henover, ligesom du har resonansnorm henover med den ene hånd bare. Ja, prøv det igen. Ja, ikke så meget luft. Du skal ikke lukke den helt til. Der skal komme luft ud. Kan du høre, hvor meget grund der er i den der? Det er jo faktisk for meget, der er nu. Så ja. Du overgør det, men det er rigtig godt, hvis du kan det. Så kan du det hele jo. Prøv det lidt mindre og lidt mere åben dernede, så der kommer lidt mere luft ud. Ligesom lave en kop. Du holder alt for langt op på kaldet. Du skal helt uden centimeter for. Sådan der, ja. Ja, prøv igen. Hold da op, hvor du får nogle vibrationer der. Så du kan... Det er fordi, jeg har ondt i halsen. Det er jo helt vildt. Så prøv, se om du kan lave smeltet. Ja, og så... Det kunne du ikke. Nej, men prøv nu at lave... Ja, du er ved at være der med begge lyde. Er det rigtigt? Ja. Er det stadig katter, der gås? Det er lidt for meget katter, der gås i. Ja. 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 Helt perfekt. Nej. Nej. Det er det første gang, du prøver det her, så det er slet ikke meningen, at man skal bruge så meget energi på det. Er den god der? Ja, men den er god nok, så du kan bruge den. Den er ikke helt perfekt.
Man kan godt mærke selv, når man gør det rigtigt. Ja, det kan man nemlig med det samme. Der er for meget råben ind i den og får lidt luft igennem der. Der var rigtig god til sidst. Den altså, super god. Helt fint. Den var... Ja, gå fra den ene til den anden, kniver. På lummen kan den her. Det er svært at gå fra den høje. Nu holder jeg den bare som cigar. Der skal ikke mere til end det. Når du så holder altså ligesom resonansrummet hen over den, holder kaldet rigtigt, så lyder det. De to lyde, det er dem, du skal kunne. Så er den hjemme. Prøv at smelte det først. Ja! Ja! Der kom det i kinderne. Ej, det er helt ballonkinderne, du har. Jeg skulle sige bøv, eller? Bøv. Du bruger meget energi på det, men... Er det svært at få luften ud? Ja. Der fik du mere eller mindre to lyde med det, ikke? Det var lidt... Ja, det er sådan en modsat vej, ikke? Det er lidt påfuglagt. Ja, prøv at tænke en gang. Super, du kan de høje der, og du kan dem så hurtigt efter hinanden, fordi det er det, du skal kunne. Quick, quick! Det var god den sidste. Ja. Helt fin. Ja. Ja, den er meget sikker. Jeg kan gøre sådan her, så kan jeg bedre. Det er super, det der. Du kan begge lyde. Ja. Ja. Den der dybe, der. Den dybe, du laver. Prøv en gang at lave, ligesom du holder den her. Med at lave lidt mere resonansrum på. Og husk, når du laver de høje. Men prøv at klemme den lige nu. Prøv at lave lidt mere resonansrum. Nej. Den er god nok der. Prøv at holde hånden ud foran her. Sådan der. Ej, ikke så meget. Sådan lidt. Ja, for det er nemmere at lave den dybe, når man laver lidt, det hedder modtryk, back pressure på. Nej, det er... Er det for botthorn, ikke? Ja, den er alt for botthorn nok, det er den der. Altså, du sagde, at jeg skal kunne som det sådan bedst, her. Ja, fordi... Man ikke bare holde. Nej, fordi det er nemmere at gøre det sådan der. Du skal lære det der grundlæggende det, først. Man skal kunne sådan her, ellers så kan ja, man ikke rigtigt. Ja, det kommer ikke til at lyde lige så godt sådan, som når du laver back pressure på, men du skal kunne den sådan. For meget skrigeri. Back to basic, du, altså, du, fordi du kunne lidt af det før, men det ville du have back pressure på. Der er for meget kinder med. Hvad gør jeg så? Skal man tage en pause, eller skal man blive ved med at prøve noget nyt, eller hvad? Ja.
Suveræn. Jeg bruger meget mavemusklerne til det, hva'? Ja, det er jo den, du støder med mavemusklerne. Du kan den. Det er sådan, det er i rytmen. Jeg kan ikke sidde sådan her. Nu kan du de to høje lyde lige efter hinanden. Så skal man, så kommer overgangen, det er den, der er vanskelig, ikke? Det var ganske udmærket. Så skal der bare komme som et flow. Ja.